I sommer, der havde Kristeligt Dagblad en konkurrence om, hvilken kirke i Danmark, der var den smukkeste. Og der var fine kirker med i opløbet. For eksempel Grundtvigskirken i København og Ribe Domkirke. Men der var ingen af dem, der blev valgt til at være den smukkeste kirke. Det var som nævnt en lille kirke herude i Vestjylland, nemlig Gammel Sogn Kirke ved Ringkøbing Fjord. Og det er da borgerne i Gammel Sogn vel ondt at få denne betegnelse. Det giver jo en masse reklame. Men egentlig så er det jo noget pjat, ligesom at vælge den smukkeste kirke. Fordi den smukkeste kirke, det er jo altid for det enkelte menneske, ens egen sognekirke. Og i min bevidsthed, i næsten de 30 år, jeg har været her, der er Noh Kirke den smukkeste kirke. Jeg siger det samme om lidt, når det kommer til helt. Selvfølgelig gør jeg det. Det er jo de kirker, som jeg har betjent og været glade for